til i morgen. Ja, vi kommer høj. Ej, ikke over tid. Åh, nu får jeg ballade. Hvad satan så nu, møgunger? Sig mig, hvad fanden er meningen, mand? Jeg er simpelthen ved at være så træt af at få den bold i hovedet hver eneste gang, I spiller fodbold derovre. Slap dog en gang imellem, ikke? Altså til hverdag, så burde undskyld ligesom være okay. Undskyld hjælper de fleste. Måske også dig. Tal ordentligt.